Det her er Nikolaj. Han er 20 år gammel og har lige færdiggjort sin STX-uddannelse. Nikolaj optager et lån på 7.000 kroner. Det gør han hos GE Money Bank. Nikolaj vil gerne have en iPhone 6 Plus, men han har ikke penge. Nikolaj har valgt, at lånets løbetid skal være 2 år, det vil sige 24 måneder, og at den månedlige ydelse skal ligge på 346 kroner. Men hov, 7.000 delt med 24 er jo kun 292. Det er her renterne kommer ind i billedet. Nikolaj skal nemlig betale etableringsomkostninger på 3%. Altså han skal betale 210 kroner for at få oprettet lånet. Etableringsomkostningerne er et engangsbeløb, men fordeles alligevel over de 24 måneder. Derudover skal han betale en debitorrente, som er virksomhedens fortjeneste, som i det her tilfælde typisk vil ligge på omkring 9,95%. Altså forskellen fra 346 til 292 er 54 kroner. Det vil sige, at for at etablere lånet og for at betale virksomhedens indtægt er det 54 kroner om måneden. Fordi løbetiden er 24 måneder giver det 24 gange 52 1296. Nikolaj kan altså se, at for at låne 7.000 til sin nye iPhone skal han tilbagebetale i alt 8.296 kroner. Nikolaj får helt ondt i maven, når han tænker på, hvad det vil koste at låne 25 eller 50.000.